Nu skal vi lære klokken! Bare rolig, det er ikke så svært. Vi skal nok hjælpe. Det her er et ur uden visere og uden tal. Nu skal vi sætte tal på. Når man skal se, hvad klokken er, kigger man ude i kanten af det runde ur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Der står tallene fra 1 til 12. Det er fordi uret kan vise en hel dag. En dag er delt op i 12 timer. Ligesom når man deler en lagkage i flere stykker. En nat er også delt op i 12 timer. Tilsammen er nat og en dag 24 timer. Det kalder vi et døgn. Hvor mange timer er der på uret? Der er 12. Når man skal se, hvad klokken er, har man brug for mere end tallene. Der er visere på uret. Det er ligesom to arme eller hænder, der peger på, hvad klokken er. Den vigtigste viser er den lille viser. Den lille viser fortæller, hvor mange timer klokken er. Nu er klokken 3, fordi den lille viser peger på 3. Nu er klokken 6, fordi den lille viser peger på 6. Nu er klokken 9, fordi den lille viser peger på 9. Nu er klokken 12, fordi den lille viser peger på 12. Men der er to visere på et ur. Det er fordi tiden imellem timerne er delt op i minutter. Den store viser fortæller minutterne, men lige nu snakker vi kun om timerne. Når den lille viser peger lige nøjagtigt på en time, siger man, at klokken er hel. Når klokken er hel, peger den store viser altid på 12. Nu er klokken 1, fordi den lille viser peger på 1, og den store viser peger på 12. Nu skal vi løse opgaver. Du kan stille viserne ved at trække i dem. Sæt viserne, så klokken er 6,